Mine damer og herrer, I skal give en stor hånd til en utrolig sympatisk og flot fyr. Han har taget hele vejen fra Færøerne, udelukkende for at optræde for jer. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Jikvan fra X-Factor, mine damer og herrer! Det kan I gøre bedre. Jikvan, gå ud igen. Gå ud igen. De kan gøre det bedre. Gå ud igen. Mine damer og herrer, direkte fra X-Factor og Færøerne. Og jeg mener, han skrider tilbage til Færøerne, hvis der ikke bliver klappet som vanvittigt. Man kan eventuelt smide en løbe-BH op på scenen eller et eller andet. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Jikvan fra X-Factor! Sådan der. Jamen, det er de meget spontane, de mennesker. Jikvan, velkommen til. Tusind tak, tusind tak. Jeg sætter dig lige ind i, det er en form for 90 års fødselsdag, vi er ved at folk er kommet fra nær og fjern for at fejre fødselaren og løbe en tur. Det er en gammel dansk tradition, man løber, hver gang man bliver 90, så løber man en tur rundt i bygningerne. Ja. Jikvan, hvordan, da du var barn, så du så Danmarks Radio? Ikke så meget. Altså, kan du lyve eventuelt? Bare sige ja, det er mere fordi, hvis der er direktør og sådan noget. Jeg så altid Danmarks Radio. Altså, har du et særligt favoritprogram, som du så meget dengang? Ja, et eller andet børneshow, hvor du var med. Ja, lige præcis, blandt andet. Ja, tak. Du får lige de der 500 kroner derovre bag dig. Godt. Jikvan, prøv lige at fortælle mig. X-Factor, du har jo altså siddet... du har så ikke set Danmarks Radio, men jeg kan så fortælle dig, inden X-Factor, der var noget, der Danmarks Radio. Du har prøvet at være med i noget af det mest hæsblæste, man overhovedet kan, måske i fjernsynet, som sådan deltager, at være med i det kæmpe store cirkus, som X-Factor jo var. Hvordan er det, når nu at man så kommer ud på den anden side, når nu man vågner der lørdag morgen, og det hele er overstået? Det er underligt. Det er underligt, fordi pludselig skal du ikke stå op og øve sammen med alle de andre deltagere og sådan noget. Nu er det bare livet, og det er fedt at være her og se jer alle sammen. Men hvad skal du så i gang med nu? Fordi nu er der jo, som du siger, der er jo ikke nogen, der ligesom siger, op på hesten, du skal synge den her sang, ind og spil, kammerat. Hvad, altså, nu er det jo op til dig selv. Hvad skal der ske for dig nu? Jamen, jeg skal bare spille mit eget musik og leve af det, som jeg elsker. Hvor er det godt.